Så er det 7. maj, og fuglene kvider. Og det var nu, man skulle sidde på sin terrasserasse, men den her rev vi ned sidste weekend, som man kan se her. Og det føles både godt og skidt, fordi at, nu er vi officielt gået i gang udvendigt, og det føles godt. Det var lidt sådan målet, at vi skulle se at komme i gang med det. Men omvendt var man også sådan, man følte lige, man var ved at nå i mål, og det sådan helheden begyndte at være der. Og nu er det bare sådan en losseplads igen. Plus at man så også lige opdagede, at tingene var lidt rådne dernede under. Så jeg var ude og købe nogle beklædningsbrædder for at skifte noget af beklædningen. Og det her var ellers noget, jeg havde tænkt mig at vente med. Men det er klart nemmere at gøre, inden vi sætter en ny terrasse op. Så sådan er det, når man køber et gammelt hus. Så piller man noget ned, og så er der noget inde bag, der også er lidt dårligt. Og inde bag det er det også dårligt. Og det bliver ved med at overraske mig, men jeg burde snart være forberedt på det. Det har været sådan hver gang. Men sådan ser det ud lige nu. Det er mærkeligt. Så nu sidder jeg og regner på, hvad vi skal have materialer til terrassen her. Og så får jeg ellers ryddet op her i løbet af ugen og lavet et par småting indvendigt. Og så tænker jeg, at vi starter op på selve konstruktionen af terrasserassen næste weekend. Og den bliver dejligt stor, fordi terrassen kommer til at gå, så hvor den gik før. Så rydder vi nogle af buskene. Og så laver vi et par plateauer ned i haven, og det synes jeg er super cool, og det gør, at det sådan åbner lidt op for huset, så det glæder mig vildt meget til. Så det er status, næsten færdig indvendig, og gået fuld gang udvendig. Først med alt det grove her, så det bliver super godt. Jeg har lidt set det sådan i forskellige trin eller faser, og i det her tilfælde, der var første fase jo, at man først og fremmest fjernede alt det gamle, og fik fjernet alle de store rødder og ukrudt og ja, nærmest små træer, der var vokset op nedunder, fordi huset har stået tomt nogle år. Men remmen, der fulgte jeg lidt de gamle stolper, så jeg sådan lidt havde noget at binde op på, for det har lavet meget rem alene. Men det var sådan en lidt dårlig idé, fordi de fulgte ikke helt de mål, jeg drømte om. Så noget af det måtte jeg efterfølgende rette. Så er vi sgu tilbage og fuldt smadret med terrasserassen. Det gik vildt hurtigt i starten, så det blev hurtigt sådan noget, så man tænker, kæft, det går stærkt. Men der er en del huller, der skal støbes, og der låne sådan et hulbord mekanisk, og det gjorde det selvfølgelig let at bore hullerne, men der skal rimelig meget cement i dem, og der har jeg bare lånt sådan et rørværk, tror jeg det hedder. I hvert fald bare sådan et piskeris, man rører rundt med. Jeg har selv lidt til skruemaskinen, men det her det er lige nummeret større. Det er sådan, der ligger her. Og det fungerer fint, og man kan lige blande en spand og hælde i, men hullerne er jo nede i 90 cm i frostsikker dybde, og så kan der altså være rimelig meget cement i sådan et hul. Så jeg var lige ude og hente lidt mere cement, og det er dejligt vejr, jeg valgte til det. Der er lige sådan 8 sække af 25 kilo, og så havde jeg lige en 3-4 sække liggende i forvejen. Så det er målet i dag, at jeg lige får støbt de sidste huller her foran. Og det kan man kan fornemme, at der er sådan lidt langt ned, så derfor har jeg lavet sådan en der kører nedunder. Og den er simpelthen støbt, så der er noget der ligesom bærer midt inde på terrassen. Og så har jeg så støbt herude i kanten. Planen er, at der kommer et par plateauer på nedad her.
Nu er vi ved at være færdige med første del af terrassen, og så kører vi herover og kører ned langs siden. Og der ligger de her pæle på jorden nu. Det er dem, der kommer til at bære det tater, eller udhæng, eller hvad man kalder det, der kommer som veranda på huset. Det var lidt ligesom det var før, men vi laver lige en fresh version af det. Så vi har lige haft sådan 14 dage, hvor vi nærmest ikke har været her. Og så er græsset højt, og ja, det er jo vildt så hurtigt det går, så man skal have fuld fokus, hvis man skal nå nogle steder med det her. Så nu giver jeg en gas igen, og tager arbejdshandskerne på, selvom det ikke lige er et vejr, der tillader, at man står og blander cement og støber. Men skal jeg gøres, så det larmer for meget til at gøre det om aftenen. Så det er målet.